Velkommen til endnu et afsnit af The Journeyman. Et afsnit, hvor vi vil få afgjort, om vi skal op til de her playoff-pladser. Som det ser ud lige nu, så ligger vi... det bliver meget tæt der, det kan jeg så godt sige. Lige nu ligger vi nummer 7. Altså, vi ligger lige et point uden for slutspilspladsen. Vi er lige i målscore med Derby. Ja, vores to sidste kampe, det bliver mod Millwall, som ligger nummer 3, og Crystal Palace, som ligger nummer 5. Og hvis man lige tænker hurtigt, så betyder det, at det bliver meget, meget afgørende kampe. Hvis vi sådan lige ser på siden sidst, vi var med, eller I var med her. Vi stod 2-2 med Nottingham Forest, så vi vandt Birmingham, Brentford 4-1, så vi tabte mod Derby og Norwich. Så vi er ikke inde i den bedste periode. Vi har også haft en del skader. Der skulle være en del spillere på vej tilbage, heldigvis. Men der er ingen tvivl om det her. Den ligger nok ikke lige til os. Vi har ikke rigtig nogen deciderede højbakke lige nu. Der bruger vi en midtcentral forsvarsspiller. Ellers så kører vi stærkest alt, hvad vi kan, hvad vi har til rådighed. Det er ikke meget, vi har. Og jeg vil sige så meget, hvis vi ikke rykker op, så mister vi rigtig mange spillere, jeg er bange for. Fordi der er mange spillere, der ikke vil forlænge med os. De skal have for meget løn, og det har vi simpelthen ikke råd til, hvis vi ikke rykker op. Så oprykningen er påkrævet for at holde et nogenlunde niveau på holdet. Hvis ikke, så skal vi genopbygge holdet totalt. Hvilket egentlig også kan være meget spændende, kan man sige. Spørgsmålet er bare, om der kommer penge nok til, at vi kan gøre det. Det er nok det, jeg tvivler mest på, som det ser ud lige nu. Vi stiller i den sædvanlige taktik. Jeg har ikke behov for at lave om i den endnu. Men det, der er ingen tvivl om, at vi holder øje med, hvordan stillingen den går. Vi går efter en uafgjort i den her kamp som minimum. Point skal vi have i den her kamp. Hvis Derby de vinder deres, og vi taber den her, så skal vi ud i, at Derby taber deres sidste. Jeg vinder over Crystal Palace med mere end det, som Derby har vundet deres sidste kamp med. Ja, ish. Så ja, det bliver svært. Det må vi bare indrømme. Nu må vi se, hvordan det går. Godt. Så er vi klar. Det bliver vældig, vældig interessant det her. Det er det største spring i min karriere. Det er det største ryk, min karriere får, hvis jeg bliver en Premier League manager lige pludselig. Jeg kan slet ikke beskrive, hvor stort det bliver. Den er stadig lidt langsomt om opvarme her. Det var den sidste afsnit. Det kommer nok lige med. Ellers så kan jeg jo lige spole frem til når græs det blev grønt. Det tænker jeg skal gøre. Spole frem, og så... Fordi hvis lige snart jeg vælger at stoppe den, så er den klar. Og jeg ved ikke, om det tegner godt eller skidt, at den tager så lang tid om det. Nu tror jeg, der sker noget. Sådan. Så er vi klar. Vi er heldigvis på hjemmebane. Det er trods alt lidt vigtigt. Kom så. Den skal bare være der. Altså, det skal den. Vi skal vinde den her kamp. Det kan der ikke være nogen tvivl om. Kom så. Tæt på. Millwall er nok en af de hold, vi kan møde i en eventuel semifinale. Det skal vi slet ikke ud og spekulere i lige nu, tror jeg. Jeg tror bare lige nu, skal vi fokusere på at vinde den her kamp. Skip, bøjer. Skyd den. Vi kører det kort i åndspark. Kommer der. Asoro. Doyle. Ind over midten. Kom nu ind over midten. Nej, det er ikke noget.
Om vi rører op på 6. pladsen nu. Men Derby og Crystal Palace mangler stadig en kamp. Det er dem, vi kigger mod lige nu. Vi er kommet til at ende mellem 7. pladsen og 5. pladsen. Det er der, vi ligger. Sådan der. Og så du. Nej. Åh, det er underkendt. Doyle. Nej, det er skidt der. Ja, ja. Vi lever der endnu. Kom så. Der skal altså bare noget fokus på nu, drenge. Vi snakker så mange. Kom så. Kom så. Vi har Oliver Skip, der er ved at være ret træt derinde på midtbanen. Der er ikke meget, der ser godt ud her. Tom Carroll ryger ud. Eller Ryan, undskyld. I stedet for, det var Skip. Jones. Boyer. Jones. Spil nu. Skyd. Så skal vi op. Nej. Og det er da irriterende, det her. Solo, Doyle, ind over midten. 19 skud i den her kamp mod 2. Vi dominerer jo. Johnny Drysdale, kom så. Kom så. Der sker ingenting. Der sker ingenting. Nu satser jeg. Jeg ved godt, det vi kunne leve med det her resultat. Det kan vi. Nu satser jeg lidt offensivt. Det skulle måske have gjort. Det er ikke tiltrådt nu. Kom så, for langt mere. Ja, nu sætter jeg sig op. Ja, det ser meget svært ud. Mig, det her. Carol og Soto. Hvis der vil vinde deres kamp, så vi kan være ude nu. Og det er bare fatligt, vi ikke kan score på de chancer, altså. Nå, hvad har vi så? Hvis Crystal Palace og Derby vinder deres kamp, så er vi reelt set ude af playoff-pladserne. Det betyder, at Derby, de skal tabe til Bolton, ligger nummer 21. Og Crystal Palace skal tabe til Sheffield Wednesday, som ligger nummer 19. Eller uafgjort. Men uafgjort med de to hold, så har vi en chance. Tror jeg. Hvis det er et af holdene vinder, så tror jeg ikke, vi kan noget. Så er det slut. Bestyrelse, jeg skal lige se. Altså, hvis jeg ikke kommer playoff, om der sker noget. Nej, det gør det ikke. Urørlig. De er meget tilfredse med mig. Så. Men der er ingen tvivl om, det kommer til at koste rigtig mange penge, det her.
vi kommer til at miste spillere på det her, hvis vi ikke rykker op. Det betyder, at vores kommende sæson, det bliver primært lejet spillere og fri transfer, tror jeg. Har de spillet det nu? Nej, det har de ikke. Jeg skal løfte stemningen. Løftet stemningen, hvis hun er reddende. Så pokker der. Nå, lad os nu få de kampe, så vi kan se, hvad det ender. Det er udledeligt at vente. Det er lønforholds. Jeg synes ikke, det er lønforholds. 27 millioner. Får vi nogle penge, hvis vi bliver med 7? Det kan jo være, at vi kan nå at redde lidt økonomi. Nej. Får ikke en rød reje, du. Ja. Vi er heldigvis på hjemmebane. Så er det nu. Crystal Palace og Derby skal vi holde øje med. Nu er der sådan herovre. Der kan man se resultaterne. Jeg lukker øjnene, fordi jeg skal ikke se resultatet inden. Det første jeg kigger på, det er ligatabellen, når vi kommer frem. Jeg skal slet ikke kigge på det der, fordi... Jeg ved, det er galt. Jeg ved, det er galt. Hvad er klokken? Nu vil jeg se. Jeg ved, det er galt. Kom nu. Jeg har nok set det, men jeg har ikke set det nu. Okay, Derby vinder 3-2. Crystal Palace vinder 4-2. Ja. Så er vi ude af playoff. Nå. Det er sgu lidt skuffende. Ja. Nå. Men vi skal da se den sidste kamp, som ikke har nogen afgørende betydning overhovedet. Kan vi rykke længere ned? Det kan vi faktisk ende på. Rykke ind på 9. pladsen. Og det er også bare ærgerligt, det her, det er. Hold nu mund. Hvis vi lige kigger på kontrakterne. Vi har 2023. Osoto, Brandon Cooper, Higashi og Leroy Fair. Deres kontrakter, de udløber. Og dem tror jeg bare, vi siger farvel til. Og så har vi en masse lejede spillere, vi sådan skal lige... Det skal jeg kigge på, om der er nogen af Billy Wright, kunne jeg godt finde på at se, om jeg kan forlænge et aftale med. Han har gjort det rimeligt. Det kan jeg ikke nu. Ja, det... Ja. Jeg vender tilbage til med den sidste kamp om et øjeblik. Desværre ikke noget playoff i den her omgang. Ja. Vi er tilbage med Crystal Palace kampen. Ja, velkommen til sæsonens sidste kamp nu mod Crystal Palace. En kamp som jeg ikke tænker vi skal bare nå overstået. Jeg havde faktisk overvejet at bringe lidt ungdomsspillere i spil, bare lige for at teste lidt af. Vi prøver at se hvad vi har. Kiste Bor. Det er ikke et ungdomshold, der sprudler med talent, må jeg sige. Josh Reed får også lov til at komme med. Hvis de kan, det kan de godt. Josh Reed, kom ind her. Og Scott Klopp, der er en ung spiller. Så var der ham med Ryan Bevan. Ja, han kommer bare ikke der. Så er vi klar.
Just Read for nummer 4. Nej, 34, undskyld. Jeg ville gerne have nummer 4, men den er optaget. Så den får han ikke. Ja. Han skal bare overstå sådan her. Og så må vi se, hvad ja, både forventninger til den nye sæson er, og hvor meget vi får i lidt penge godt der til at købe ind for. Det er nok ikke det helt store. Indtil om vi nok skal starte lidt forfra med det her hold, er jeg bange for. Fordi mange positioner, de vil ikke blive genbesat. Det vil sige, der kommer kraftige nedskæringer. Rodgers, Martinez, nej, det er skidt det her. Ja, det spiller ikke helt for os, det her. Det er som om, vi ikke kan få en afslut ordentligt. Det er nok noget af det, vi skal have op i sæsonoptakten. Det er simpelthen for at afslutte på de her chancer, fordi nej, hvor får vi der mange skud, uden at få ret meget ud af dem. Det er altså en af fokuspunkterne til næste sæson. Det er at få noget mere ud af de her skudchancer. Altså, det er skidt. Det er simpelthen så skidt. Og så kan ind første gang. Der ja. Nej, det er skidt. Vi ligger dog stadig på 7. pladsen. Newcastle har vi lige under os. Middlesbrough, Huddersfield. Det er altså også nogle voldsomme klubber, vi ligger. Ja, så går over her i Newcastle. Det er nogle voldsomme klubber, vi ligger og kæmper med hernede. Så. Nu må vi se. Ja. Jeg skal se noget andet i den her leg. Det var skidt. Det var rigtig skidt det her. Kom så. Få nu væk. Jones, det er godt. Godt, vi sætter de to nye ind, for ligesom at prøve noget nyt. Lige få dem testet lidt af. Sådan. Vi har jo, altså, det er jo sådan set fuldstændig ligegyldigt, om vi bliver nummer 7, 8 eller 9 lige nu. Det er ikke råd til ret meget. Nok lidt opgivende allerede, men ja. Må vi se. Doyle. Uish. Prøv at få den ind over, men der sker ikke rigtig noget. Martinez. Reed. Brady. Hvad hedder han så? Hvad mener han er fransk og hedder Brady? Nå. Sætter så farten op, for der er ikke nogen grund til, at vi bruger masser af tid på det her. Det her show, det er vist mere eller mindre overstået nu. Så. Ja. Kom så. Ja. Reed, Selina, Doyle, Soto, Selina. Sådan der. 1-1. Basant, Selina. Det hjælper os ikke i tabellen. Vi skal op og score et mål mere for at kunne rykke en placering op. Og så laver vi straffespark, som man selvfølgelig gør, når man kan vinde kamp 2-1. Så kan vi da også bare tabe den 2-1. Ja, det var det. Slut på den her sæson. Ender med et nederlag.
det var det. Ja. Slut på en sæson i The Champions, eller en halv sæson var det, vi fik. Nummer 8 endte vi. Det er vel, altså, isoleret set, så er det jo faktisk et udmærket resultat, tror jeg. Altså, det er okay. Det kunne være bedre, men ja. Sådan skal det ikke gå. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Vi må se, når vi nærmer os en ny sæson, hvad der er sket. Lige nu kan jeg ikke fortælle så meget. Nu går vi ind i et sommerperiode her, hvor der er transfervindue og så videre. Det kan også være, at jeg ikke er i klubben mere. Who knows? Det finder vi ud af. Men The Gentlemen mod Champions League, den fortsætter i hvert fald. Så tak fordi I så med, og husk at like og subscribe og alt det der. Ja, vi ses. Hej hej.